Velkommen til den video i dag, så er den i Fortnite. Hey. Fortnite. Jeg spiller kun. Nej. Fortnite, det er bedst, ja, når jeg skal spille. Så vi igennem. Kan lige snakke engelsk. Eller noget. Underlige folk. Hello. Oh my god. Jeg har ikke fået noget loot. Mommy in the eye. Yellow in the eye. It's mommy, so I say, well, you get mommy things up. More himlen. Vi er lige kommet ind i game. Jeg tænker, hvor skal vi lande? Vi lander i Otto's by. Men skriv noget i gæt noget i kommentaren, hvor Otto's by er. Hvis du gætter rigtigt, så er det sej. Men se i hvert fald her. Der lander jeg hver eneste game. Eller Otto's ø. Mig kommer med. Okay, farvel. Jeg er stedet mod fucking træer. Træer er ikke gode at sende. Ja! Die tree. Jeg håber snart, vi kan komme ind træ. Her er noget. Nej. Ikke rigtigt. Nothing here. Skriv en masse til mine kommentarer nu. Kommentaren igen. Kommentaren igen, det er bare fedt. Not a fan of playing tricks to get you in the bedroom. And go to this. What you see is what you pick, so don't get too excited. Cause I may not be the best. Bye bye. So.